27-årige Markus Ingvardsen med to mål indtil videre i Superligaen. Nu er han over for Stefan Tanovano. Stille og roligt. Noget selvtillid ind i hjemmeholdet. Jamen, det jeg godt kan lide ved det her. Jeg ved godt, at det er straffespark, der i den sidste ende bliver udslagsgivende, men det er bestemt kunne ønske sig på forhånd, både i forhold til de 10 mand, men også set meget mere til bolden. Her tager han sig fordelen i brug. Det er godt! En dejlig spark med den venstre fod. Han ved præcis, hvor han vil smide den hen. Ja, lige præcis. Altså, for en gang skyld så lykkes det her at spille op gennem midten. Jeg har hele tiden plæderet for, at de skulle spille den på kant, spille den bredt. Men når du kan gøre de her ting, jamen, så er der ingen grund til at gøre det sværere, end det er. Tre afleveringer op igennem banen, og så ligger den inde